Og det er fjerde hug, vi har i dag. Den her gang er det king coil. Der har været så flabet. Den tog downriggeren. Kun 10 minutter efter jeg fik min forrige fisk, der havde Jonas også en, som desværre smuttede. Vi nåede lige at se fisken, en mindre sejlfisk. Men nu er han med. Jeg har ikke set den her fisk endnu. Endnu en gang ligger vi lige op mod solen, så det er svært at filme. Har den været op at springe, jo? Aldrig pege for meget på fisken. Løftstangen. Er det noget der? Ikke pege på den. Så skal du bruge tommelfingeren til at fordele linen på hjulet. Que saca a bailar una vieja de ahí, no quisieron. Me dio vergüenza. Llegas a él, sordo, a la calle a pecho. Le brinca pelas. Y al pasó el cacahuatero y que se lo agarra. Ya se viera a mí. De øvrige kommentarer, vi får på den her film, er desværre ikke i stand til at oversætte, men det er sikkert spændende. Ikke pege på den, Jonas. ¿Qué pasa? Ah, es hard. Wait. Den kunne jeg så oversætte. Kom her. Det er så snart til fisken. Heavy? Ja? Yes, it's heavy. Ah, come on. Okay. Jonas is the first fish since he was the Yes. That's a shellfish. 80 pounds. No, this is a prawn. Jeg har stadig ikke set fisken, men shellfish, you know. And at night he going to the Jesus bar, woman table, person, you know. The woman dancing, nursing the table. I love the women. The Mexican, around the chichis. Senoritas. Oh. No. Jeg får lov at arbejde for sagen, ham Jonas her. Den har taget downriggeren, som går cirka 2 meter nede, tror jeg. Men når man står og ser det her, så virker det nærmest som om fisken går 100 meter længere nede. Den er overhovedet ikke i nærheden af overfladen. Det er en lidt anden fight, end jeg havde for noget tid siden. Den forrige. Det lyder som om han skruer bisen på nu.
Fisken er helt ude til siden et eller andet sted. Ret ryggen, knæk. Du er jo ikke på arbejde. Igen. Det er et rigtig godt fiskeri, vi har oplevet her i dag. Vi har været herude et par timer. Det her det er allerede 4. hug. Der er ikke nogen af de andre både, der har fået noget endnu. Efter hvad vi har kunne høre over radioen. Der er en amerikaner, der har fået 2 sejlfisk. Har han pralet af over radioen, og han har slået dem ihjel. Jeg fik en god spansk sviner af vores dækstreng tidligere. Nu begynder fisken at komme nærheden af overfladen. Ya está así. Ya está el otro recado, ya está el otro recado. Uy, la línea. Duro. Yo, como sé. Der kommer den. Det er en sælfisk. Der er ikke meget for at komme med. Så fik vi en lille smule akrobatik. Jonas får lidt instrukser. Skipper hjælper sig til med motoren. Fisken svømmer mod os, det er svært. Den smuttede! Hvor skulle jeg? Ej.